De energibesparelser, vi opnår, de ligger i gennemsnit på 12 kW per kvadratmeter per år. Bygninger i Europa de står for 40% af CO2-udledning, og de går til primært opvarmning og køling. Og en meget, meget stor del af bygningsmassen er ikke energieffektiv. Op mod 95% af bygningerne forventer man også er i drift om 50 år. Og det betyder jo, at vi bliver nødt til at se på den eksisterende bygningsmasse og optimere den. Og Kionas produkt er målrettet mod at gøre eksisterende bygninger så energieffektive som overhovedet muligt. Samarbejdet med Tårnby Kommune startede med en dialog med energimedarbejder Rune. Han var interesseret i et system, som kunne give ham overblik og som kunne gøre en forskel. Han så det som en business case, der skulle være rentabel på samme måde, som hvis han investerede i LED-lys eller nye ventilationsanlæg med bedre effektivitet. Systemet giver mulighed for på meget detaljeret, helt ned på timeniveau, at se, hvordan energien bliver tilført til bygningen. Og det er klart, at det er jo et helt andet værktøj, end at sidde og se på månedsoplysninger fra fjernvarmeforbruget. Vi går ind og kigge på faktisk time, dag, ugeforbrug og helt specifikt se på det forbrug, der er, matcher det den brug, der er af bygningen. Er der et behov for det? Kunne det gøres bedre? Så det Rune han har oplevet, det er, at i stedet for at være en enmandshær, der buller rundt og prøver at komme i dialog med varmemesterne om, hvad der sker derude, så har han nu et fælles datagrundlag at kigge ind i sammen med dem, og så kunne bedre diskutere, hvad der sker i bygningen på de her tidspunkter, siden energiforbruget det er måske højt om morgenen eller om aftenen, og så I kan lave en fælles indsats for det. Det er jo varmemesteren derude i bygningen, der kender bygningen, og det er også ham, der kender brugerne. Så den dialog, den er jo vigtig, hvor man kan se, at der er et stort energiforbrug, eller der er måske umiddelbart for meget varme på klokken 4 om morgenen. Men så får man måske en forklaring, at det er fordi rengøringen kommer på det tidspunkt, så derfor skal det køre, eller det skal være sådan. Og så kan man jo have en konstruktiv dialog om at optimere, men ikke på enhver bekostning. Det skal være sådan, at der er den komfort for dem, der skal bruge bygningen. Som energimedarbejder, der skal lave CO2-besparelser, der vil man gerne lave nogle indsatser, der har så stor besparelse som muligt, så hurtigt som muligt. Og traditionelt vil man måske gå til de største bygninger, eller de største forbrugere, men med et system, der er bredt ud over hele bygningsmassen, og i Tårnby Kommune er det 110 bygninger, der er installeret på, og så hvor systemet aktivt allerede fra dag 1 begynder at reducere forbruget, og samtidig som næste step skaber skabe det værktøj, der giver indsigter til, hvilke indsatser skal laves her for at forbedre bygningen, så man kan opnå yderligere besparelser. Så har man ligesom en totrinsraket, hvor man kan sige, at der opnås en besparelse, fordi bygningen bliver optimeret fra dag 1, og du får oven i det et klart indblik i, hvordan performer bygningen, og hvad er det næste tiltag, som er rentabelt eller som er bedst at gøre. Den fysiske installation af Kionas produkter er meget enkel. Det er nogle komponenter, som taler med den eksisterende varmestyring, for eksempel. Og det betyder, at der er en meget kort installationstid, og der er en meget kort idriftsættelsestid. Og systemet begynder at optimere lige så snart det er sat i gang.